Hej og velkommen til Grænseland. Jeg sidder her i studiet med Maja og Sara, som gerne vil dele deres holdninger til censur og ytringsfrihed. Okay, Maja, vil du ikke bare starte med at forklare, hvad incel-kultur egentlig er? Jo, selvfølgelig vil jeg det. Altså selve ordet incel, det er sådan en forkortelse for involuntary celibate. Altså det er mænd, som føler sig ufrivilligt afvist af kvinder, men det er ikke bare sådan en selvmedlidenhed. Mange af deres online fællesskaber er fyldt med had mod kvinder. Der er voldsfantasier mod kvinder, og der er rigtig meget offerretorik. Det er ikke bare sårbare mænd, det er et meget ekstremistisk, kvindehadende miljø, der virkelig ofte radikaliserer. Ja, okay. Så hvad er din holdning til det her? Ja, altså, jeg synes, der er ekstreme elementer, men der er jo også bare mange af dem, der er de her frustrerede unge mænd, som ikke føler sig hørt overhovedet i samfundet. Når man vælger at censurere dem, så skubber man vel bare længere ud i mørket. Skal man ikke også kunne tale om ensomhed, seksualitet og kønsroller, så hvis det er grimt? Så først nævnte du noget med censur. Hvad mener du med det? Altså når Reddit eller Discord, de lukker de her incel-forer, så kalder man det for moderation. Men det er i princippet bare censur. Altså vi siger jo til dem, det her det må du ikke tale om, fordi det gør os ubehageligt til mode. Men samfundets ubehag bør vel ikke bestemme grænsen for ytringsfrihed? Nej, men det handler jo ikke om ubehag, det handler ligesom om sikkerhed. Flere incel-relaterede voldshandlinger, altså fra Toronto til USA, er startet i netop de her forumer. De glorificerer masseskydninger og kvindedrab. Det er ikke ytringsfrihed, det er radikalisering. Men hvem er det, der bestemmer, hvornår det her det bliver farligt? Og hvad med alle de her mænd, der ikke er voldelige, men som bare søger et fællesskab? Skal de så også bare censureres? Ja. Nå, Pia, I kom i gang med en god debat omkring incel-kultur og censur. Og I havde nogle rigtig gode holdninger, men nu vil jeg også godt høre lidt om ytringsfrihed i Danmark og rundt om i andre steder i verden. Ja, jeg vil gerne starte, hvis jeg må det. Ja, du kører bare. Okay, jeg tænker altså bare, i Kina, der har du stort set ingen ytringsfrihed. Regeringen kontrollerer alt, kritik af staten slettes, og der er advarsel. Det er en advarsel om, hvad der sker, hvis vi ikke har nogen grænser for censur. Men i USA går det måske for vidt den anden vej. Hadgrupper kan bare frit organisere sig. Jeg synes, Danmark skal finde en mellemvej. Vi kan ikke acceptere alt i ytringsfrihedens navn. Altså, jeg mener faktisk, at USA har fat i noget rigtigt. Netop fordi ytringsfriheden er så stærk, så kan man jo diskutere alt, også det ubehagelige. I Danmark begynder vi at ligne lidt EU, hvor vi forbyder hadtale, altså hate speech. Men hvem definerer det, hvis magten skifter? Maja og Sara, tusind tak for en spændende debat, hvor vi fik hørt jeres holdninger om censur og ytringsfrihed. Men kære lytter, hvad synes I? Tusind tak, fordi du lyttede med. Vi ses næste gang i Grænseland.